Jeg hedder Anders Kjærulf, jeg er teknologikritiker og journalist ved aflyttet.dk. Det jeg skal tale om på Cybersecurity-konferencen, det er, hvordan vi generobrer et Danmark, som i øjeblikket er i gang med at udlicitere sig selv væk til alle mulige udenlandske selskaber. Vi har ikke vores egen software, vi kan ikke selv finde ud af at gøre noget som helst. Det er vi simpelthen nødt til at lave om på, så vi kan stoppe den dødsspiral, som Danmark er inde i rent IT-mæssigt. Derfor siger jeg, generobrer til Danmark. Vi skal simpelthen købe det tilbage, vi skal have tårnet igen. Det, som jeg skal tale om ved cybersikkerhedskonferencen, det er, hvordan vi får Danmark op at køre, så vi kan blive et land, som skaber noget, i stedet for bare et land, der køber noget. Og noget af det, jeg synes, vi skulle starte med at gøre, det er at købe til Danmark tilbage, så vi får kontrol over vores egne kabler, og der ikke bare sidder nogle tilfældige udenlandske investorer ovenpå dem og tager alle vores data. Det, der er vigtigst for mig i forhold til cybersikkerhed lige i øjeblikket, det er, at vi er nødt til at have kontrollen tilbage inden for vores eget land. Det, der er sket på det sidste, er, at vi udliciterer alting, at vi har ikke engang vores egen børns data, kan vi finde ud af at opbevare her i landet. Det skal ligge hos Amazon, et eller andet tilfældigt sted i Europa. Vi har ikke vores egen sky. Det er pinligt, det er ikke i orden, og vi er nødt til at få kontrol over tingene, og derfor er vi nødt til at genopføre nogle ting herhjemme i landet.